Ja, det her det er så dag 1 af min... hvad kalder man det? Projektet. Min projekt med at sove i telt i et år. Et helt år, 365 dage. Men 400 dage ud af... Altså, du har 400 dage i alt, ikke? Ja. Okay. Louise, hun har bare tænkt sig at gøre det. Det er teltet. Der har vi den. Hende, det er en, vi skal kalde det. Hende et eller andet. Den skulle noget jødisk. Bare Jytte. Rakel. Rakel er et godt navn. Jeg kommer bare til at tænke på overgang noget. Godt. Er det hedder Rakel? Ja. Hermed, det skal døbes i øl. Ja. Hent en øl. Hvem åbner min DP? Og hvad hed det? Nej, hvad hed det? Ikke Rakel. Lea. Nej. Så kan jeg bedre lige Rakel. Rakel. Okay. Teltet Rakel. Døber vi der. Rakel. I DP. I spejdernavn. Herren så velkommen herhen. Stop. Autographs. Så, første, så er vi i gang. Se med.